Vi lavede faktisk som noget af det første en bred aftale med alle folketingspartier. Vi købte fire elefanter. Ramboline, Lara, Junka og Jenny, eller Jenny. Hvad vi ikke vidste, da vi gik i gang med det køb, og det skal man jo ikke grine af det her, det er jo, at, at Ramboline, altså den ene af elefanterne, også havde en ven, en bedste ven, Øh, um, en kamel. Øh, um, Kamel hedder selvfølgelig Ali. Og øh, um, vi blev bibragt den vigtige oplysning, at det ville være forkert at adskille øh, um, Rambolin og Ali. Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir. Yine Ali. <laughs>

Cenab-ı Hak o alnınızın arkasına da bir tane beyin koymuş değil mi ha? Türkçe konuşmayı bilmiyor adam ya. İki kelime bir araya getiremiyor. Çocuklarımız gencecik, filin, filin, mi, militan. Ne adı adı? Mi, militan, e, filiz gibi evlatlarımız. E, o sandık sandıkları yolla. Evet. Senin götüne girsin. Mahat! <laughs> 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 啊哈嗯